Kids. Bøger til små læseheste. Har du ikke sovet hele natten? Er der kommet følge ud i stallen? Nej, du er ikke jeg... Nå, okay. Det er fordi, du gerne vil høre den der historie om Lottes lillebror. Det er nemlig noget med, at sådan en lillebror er fantastisk at have, men nogle gange også lidt larmende. kommer Lottes lillebror af Gunilla Volle. Lotte har en lillebror. En meget lille en. Mindre end Lotte. Lillebror har små hænder, små ører og en lille bitte næse. Når lillebror sover, er han helt stille. Men når lillebror er vågen, skriger han, så det kan høres i hele huset. Når lillebror skriger, kommer mor. Hun tager ham op, trøster ham og giver ham mad. Lillebrors mad er inde i mors bryst. Når han får mad, holder han op med at skrige. Han kan lide at få mad af mors bryst. Men Lotte kan ikke lide det, når mor giver lillebror mad. Lotte vil helst give ham væk til en anden mor. Så vil Lotte være baby igen og have mor helt for sig selv. Men nu er mor endelig færdig med at give lillebror mad. Så bliver Lotte store Lotte igen og hjælper mor med at hente pusletingene. Når små børn skal pusles, skal der bruges rene bukser, krem, ren blæ og håndklæde. Badevandet må mor klare. Hun kan bedre blande det varme og det kolde vand. Når Lotte skal pusle lillebror, må han ligge på et ultæppe nede på gulvet, så han ikke kan falde ned. Først tager Lotte bukserne af ham. Så tager Lotte bukserne af. Ja, lillebror har både tisset og puha. Men det gør små børn, for de kan jo ikke sidde på potte endnu. Nu skal lillebror vaskes, men det må mor nok hellere gøre. Når lillebror er vasket, kommer Lotte krem på lillebrors numse, for at den ikke skal blive alt for rød af tis. Så får han en tør blæ på og rene bukser. Nu skal lillebror have rene sparkebukser på. Men det er svært, for lillebror sparker hele tiden. Og lige med et får lillebror fat i Lottes hår. I, hvor han kan trække. Lillebror griner over hele hovedet, men det gør ondt i Lottes hår. Lotte kan ikke lide det. Mor hjælper Lotte med at komme løs af lillebror. Hun siger, at små børn ikke forstår, at det gør ondt at trække i håret. Små børn trækker i alt, hvad de kan få fat i, så skal lillebror have frugtmos. Lotte spiser et æble. Hun kan godt lide æbler. Men lillebror kan ikke lide frugtmos. Han spytter den ud igen. Men når han bliver større og er blevet vant til at få mad med ske, vil han nok gerne have frugtmos, siger mor. Da frugtmosen er spist op, og Lotte er færdig med sit æble, gaber lillebror. Nu er han træt og skal sove. Mor og Lotte lægger lillebror i seng. Først skriger han lidt. Han vil have sin sut. Så sover lillebror. Mærkeligt med sådan nogle lillebrødre. Somme tider er det rigtig dumt at have dem, og somme tider er det dejligt. For det meste er det nu alligevel dejligt. Det er altså dejligt at have en søsken. Det må man sige. Det er hyggeligt. Og hvis ikke man har en søsken, så kan det være, at man kan låne en hos naboen. Ikke?